Mine damer og herrer, tag godt imod Nicoline Simone og Jean-Michel. Fed oplevelse, altså meget overraskende, altså når man hører alle medier fortælle om grupperne, hister, pister, de ligger allernederst, og det kommer aldrig til at gå. Prøv at høre, fantastisk show det her, synes jeg. Helt vildt sejt, altså jeg synes, at det her, det er mega overraskende. Og jeg synes, Jean-Michel, jeg er jo mega glad for at se dig igen her i år. Du er blandt mine sidste fem sidste år. Og det var det her, det at du blev sat sammen med Nicoline Simone, det var da, det fungerer kanon godt. Jeg er stor fan. Hvis det her, det er udgangspunktet, så glæder jeg mig til at se, hvor I ender henne senere programmet. Wow, siger jeg lige igen. Sikke flotte ord. Vej to. Pernille, hvad siger du? Men altså, jeg har ikke særlig meget at sige. Det er simpelthen hands down den bedste gruppeperformance, vi nogensinde har set i X-Factor. Du kan vist godt være stolt. Hvad siger du? Ja, og det er jo det med i mente at sidde og tænke på, det man kunne lære altid lade sig gøre, lave nogle grupper. Nu når der er nogen, der synger så godt som jeg, som ikke andet end fis og gimmicks og sådan noget. Her har man nogle seriøse artister, som virkelig kan synge og som har et budskab. Og Rikke og Trine var også rigtig gode, men det er rigtigt, det er måske, der har ikke været så stor konkurrence, kan man sige. Men seriøst, jeg er enig, det er vildt fedt. Tusind tak skal I have. Nicoline Simone og Jean-Michel, og de er ligesom alle de andre allerede helt og aldeles afhængige af din stemme for at